Jeg tænker sådan, da vi startede gruppen, der var det også lidt sådan en anti-gruppe. Lidt sådan en anti-handling af, at der skal ske noget nyt. Det er også der, er navnet på styr. Ikke noget helt vildt, men dog lige sådan lidt røre i andedammen. Nu føler jeg sådan efter nogle år, at vi begynder mere og mere at finde ud af, hvad er det så egentlig, vi gerne vil. Forestiller os lidt det der med, at vi gerne vil prøve at kombinere stemmerne med de her elektroniske virkemidler herovre. Vi skal prøve at se, hvad kan vi få ud af at være 5 sanger, vidt forskellige sanger, og så kombinere det med maskiner, der kan loope, og maskiner, der kan gå ind og ændre lidt i vores lyd. Så det er egentlig det her møde mellem de meget bløde stemmer og så den meget kantede elektronik. Hvad kan det sammen? Der har vi jo netop den her fine balancegang mellem den lidt hårde del, hvor vi har pumpet musikken op med en masse beats, og så den her, hvor vi går fuldstændig a cappella, altså hvor vi kommer ud og synger til jer. Prøv at finde den her fine balancegang med, hvordan rammer vi vores publikum og fortæller dem i musikken, hvad er det, der sker i vores musik, og hvordan byder vi jer velkommen i alt det her, man ikke lige helt måske forstår de første par sange, hvad er det egentlig, der sker. Tanker og lydideal op i hovedet, som vi skulle have ud. Og når vi kun var 5 sanger, så var vi nødt til at have en loopmaskine, fordi vi hørte 10 stemmer. I'm trying to find the ways of the maple tree, tree that's been growing deep inside of me. Maybe vi vil rigtig gerne, at vi er 5 forskellige solister. At vi hver især har noget at byde på. Vi kommer ud af et miljø, hvor vi er vant til at skulle blende ind med andre, altså ligesom synge lige så pænt som den, der står ved siden af i en gruppe, som for eksempel Vocaline, Sono, Vox 11 og så videre. Vi kunne rigtig godt tænke os at have nogle stærke solister i gruppen, der kunne noget hver især. Fordi at vi elskede vokalmusik, men vi også indimellem godt kunne bruge noget mere, der sådan ruskede lidt i os. Altså, noget af de største musikalske oplevelser, jeg har haft, det har været med klassisk kormusik, som er så overvældende og smuk, og ikke bare handler om sådan hverdagens trivialiteter, men også handler om noget større og noget smukkere.
Vi havde også lyst til at skrive vores egen musik, altså noget, der var sange, som kom sådan fra vores hjerte. Vi gerne vil formidle noget hjertevarme og noget håb ind imellem, og noget længsel er der måske også lidt af, og noget kærlighed, og at vi er nogle meget passionerede mennesker, der tror på, at man kan gøre en forskel. Og det er noget af det, som vi gerne vil have folk til at reflektere over. Ready to jump at me. The teenier things in a trivial life. It forced me to fight or to flee. Udover at vi er en musikgruppe, så er vi jo også efterhånden blevet et firma. Fordi det er vores levebrød at lave de her koncerter. Og derfor så er der også en masse uden om musikken, som man skal tage sig af. Der skal arrangeres koncerter, arrangeres transport og laves reklame og økonomien og alle de der forskellige ting. Det er jo en fordel nogle gange at være et helt kor. Så har man 30 mennesker, man måske kan trække på. Når vi kun er 5, så er det også ekstra vigtigt, at vi hver især har nogle kompetencer. Ret meget held over det, vil jeg sige. Altså, det er bare hårdt arbejde, at hvis man gerne vil have en koncert, så skal man måske starte med at tage kontakt til 100 mennesker. Hvis man gerne vil have ting til at ske, så er det en god idé at være flittig. Og så er det en god idé at være flink også. Der er måske nogen, der vil sige, at jeg har fundet ud på sådan en ting over min computer. Det holder jeg lige for mig selv. Men i postyr, der vil vi gerne dele ud af det.